Vi har valgt at gøre det sådan, at cellekernen er en bankboks. DNA'et er nogle koder, altså noget hemmeligt. BRNA er en kopimaskine med hjul på. tRNA er en lastbil, som henter aminosyrene. Aminosyrer er nogle byggesten. Ribosomet er en proteinfabrik, der hvor proteinerne bliver lavet. Proteinet er et hus. De hemmelige koder er inde i bankboksen. Kopimaskinen kommer og tager en kopi af de hemmelige koder. Kopimaskinen kommer hen til proteinfabrikken og afleverer de hemmelige koder, den har kopieret. Lastbilerne bliver tilkaldt, fordi de skal hente byggestenene og læsse dem af på proteinfabrikken. Til sidst i processen bliver huset bygget. Her har vi det færdiglavede hus.